Det er faktisk en reel udfordring og hovedpine, som alle salgsledere og salgsdirektører står med lige nu, IT-chefer, det er den her jungle, altså det er, en, det er en kæmpe markedsplads af tools. Og så sagde Søren, a fool with a tool is still a fool. Og det er sådan meget spot on, det du siger med fagligheden, ikke? Altså, du kan hælde øh, diskanalyser via link LinkedIn i det, der hedder Crystal. Du kan have uh, Get Accept til at hjælpe med at følge op og spore og tracke og personliggøre. Du kan optage uh, alle dine online møder på video, og du kan, du kan, blive ved. Du kan have CRM, det er det mindste, du bør have, ikke? Altså sådan, ellers så er du virkelig lost. Men, men alle de her tools, de skal være forankret i en kultur, der ejer salg. Vi ejer salg, vi møder ind med rank, ryg, vi er virksomhedens aller, aller forreste gelede. Altså vi er dem, virksomheden møder, eller kunderne møder som det allerførste. Så vi repræsenterer alt, hvad virksomheden står for. Produktet, kulturen, supporten, servicen. Og det skal man ligesom sådan have en kultur, der ejer, og så skal man professionalisere det. Og med det mener jeg, at det er helt ned til aller, aller detalje, at du som salgsdirektør eller CSO eller salgschef, der har du en beskrivelse af, hvordan man sælger. Hvad gør vi? Hvad gør vi her? Hvordan gør vi sådan? Altså, det er jo meget klassisk at have et eller andet stykke afdækningspapir eller pitchpapir eller et eller andet, men, men, men vi er helt ude i fra fra øh, om det er et koldt lidt eller et varmt lidt til hvordan du rækker ud, altså om du er outbound, om du er sælger, der sidder i, i forskellige, altså en sales development stilling, og rækker ud, øh, som er jo næsten en hybrid mellem marketing og salg, ikke? Fordi de bruger alle de her online-medier til at række ud til folk, til hvordan de rækker ud, hvilke tools de har, hvordan de bruger dem. Vi arbejder meget med de her sequences, som man kan bygge i HubSpot, ikke? Altså hvordan er de her mails, hvordan er tonaliteten i dem? Der skal marketing ind over hjælpe til med at udvikle på de der øh, beskeder, fordi de udvikler sig jo. Skifter jo fra sæson til altså sådan næsten på et år, kan der være forskellige toner i de der beskeder. Alt det her, det skal være tænkt over. Det skal være beskrevet. Fordi at hvis du skal have en ny sælger ind, så skal du ikke bare have sådan en gunslinger ind, der kommer og øh, direkte og har været stor kanon i et eller andet firma, og nu skal han ligesom, du ved... Med 60.000 i grundløn og en Ford Mondeo i firmabiler, så skal han ellers bare At Altså det der, det er old school. Det er så old school. Så, og, og, og noget af det, der er meget interessant, det er jo også, at når du så når videre hen til kundemødet og alt det her, altså der er jo så mange elementer af det her, du kan dele det op i så mange, mange bider, at når du så når til kundemødet og skal afdække kunden, så er det jo faktisk her, at din salgsmetodik kommer på banen. Er det spin-selling? Er det solution selling? Er det product-focused selling? Hvad er man? Er det gap-selling? Som er meget op i tiden. Er det challenger sales? Og nu her, Prescriptive Selling. Hvad er det folk egentlig vil have? Hvordan er det? Og det har ikke en skid at gøre med dig, sorry. der er ikke noget at gøre med dig og din virksomhed og dit produkt overhovedet. Det har noget at gøre med, hvordan kunderne lige nu har det. Og det har noget at gøre med deres mentale overskud til, om de kan sidde i en solution selling model, hvor de skal forholde sig til vanvittigt mange spørgsmål fra dig, hvor du sidder og strikker en eller anden stor løsning sammen til dem. Det er sådan virkelig, hele din virksomhed er baseret på, at vi laver solution, altså vi laver løsninger, skræddersyde løsninger til dig og det der. Det er mega omkostningstungt, det er, det er mega svært for kunderne at forholde sig til, det tager lang tid, de skal tænke over alle mulige ting. Ikke? Og nu bringer jeg altså lige Mindmill på banen her, fordi jeg er vildt fascineret af den måde, de gør det på. Jeg er ikke sikker på, om de kan levere på alt det, om deres model holder til alle kunder, men deres måde at sælge på, det er prescriptive selling at its best. Altså, de ved, alle, alle kunder har det her problem. De har skræddersyden en løsning, og de giver dig recepten, og det koster det her. Det er så nemt at forholde sig til. De vækster så vildt. Men, men det er bare for at sige, der er tænkt over det. Og det der, det er, en måde, det er en måde at sælge på. Og det der, det er den nye måde at sælge på. Vi forsker ikke så meget i det i Danmark. Der er den der danske industri, der lavede den sammen med CBS, morgendagens salg. Hvis man ikke har læst den her endnu, så kunne man bare starte der. Det er et virkelig omfattende studie af, hvor potentialet er i forhold til salg som en, en, en akademisk øh, gren i i danske virksomheder. Men i USA gør de det jo helt vildt. Altså, det er jo The Mother of Sales, øh, der, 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 der lever under derovre. Ikke? Og både Harvard Business Review og alle mulige andre, de skriver jo løbende om nye måder at sælge på. Altså, hvad er det, der sker? Hvordan er det, kunden har brug for at blive talt til i de der kundemøder? Og lige nu, der er det sådan nok meget i forhold til den her marketingmætning, altså contentmætning. Vi ved, hvad problemet er. Hvad er løsningen? Ikke? Altså, giv mig løsningen. Jeg vil have løsningen. Jeg vil have, at det er nemt for mig at vælge. Og det, det skal være rimelig simpelt at forstå. ikke? Øh, og, og det skal være beskrevet. Det, skal du, altså det, det er du nødt til at, at snakke om hele tiden. Du har ikke en salgsmodel, der sådan, den er dynamisk. Altså, den udvikler sig. Så flytter den sig. Så om to år, tre år, så er der måske sket noget nyt. Ikke? Verden ser anderledes ud så er du nødt til at omstille og give din forretning lidt anderledes. Det var jeg jo en del af i Get Accept for eksempel. Altså hvordan vi, vi omstillede. Men det var hele organisationen, der gik i gang med en transition. Ikke bare salg. Altså det er jo hele virksomheden, der så rykker sig, ikke? fordi det hænger så meget sammen. Og derfor er man nødt til at koble salg helt ind i hjertet. Salg er den der muskel, der pumper energien rundt i hele organisationen. Ikke? Altså nye kunder ind, viden, hvad siger de, hvad oplever vi, produkter ud, ikke? Øh, det synes jeg var en meget et, et virkelig godt billede Altså at, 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 at salg sidder der Og får faktisk hjertet til at slå Men det nytter ikke noget At, øh, at armene vender forkert Eller at øh, du ved at øh, du bare øh, Hammer dig ned <laughs> hele tiden ikke? Så dør du før tid hvis du hammer dig ned I, i alkohol hver dag ikke? Altså det, det var sådan, Du kan godt have et velfungerende hjerte Og så er der resten af forretningen der ikke fungerer Så det synes jeg faktisk er, er endnu en, en vigtig del Det er at få det til at hænge sammen